Tak skal I have, og tak til Thomas. Og vi spiller Neles Danse, som Thomas skrev til os for nogle år siden. Skrevet over en roman af Charles de Coster, som foregår i middelalderen og handler om Til Eulenspiegel og Nele, som var den kvinde, Eulenspiegel elskede og fik et barn med. Der hører et digt til, som Thomas har skrevet. Jeg ved, du krydser grænserne et sted, og jeg ved, du husker, du fjerne dreng, og jeg mærker dig stadig i mine arme. Foran slottet, det som ingen døre har, der hvor de levende døde danser, der danser jeg min dans på sorte fødder, og siden på det sted, som ingen ved, føder jeg den varme frugt af vores kærlighed, og de vilde føl forlader foldene i en symfoni af hovslag. Thank you.
Hvad er der sker i dag? Ja, kjolsdag. Hvad er det? Og det er sådan en dag, hvor vi rydder lidt op og forskynder området jo. Ja. Og det gør vi jo sådan et par gange om året. Og så er det en god måde at være socialt sammen på. At man ligesom møder hinanden på tværs af alle mulige fraktioner, der eventuelt må være jo. Og det højner moralen. Det er altid om foråret, at man ligesom ser en lang vinters snavs og ting og sager, og hvad der ellers har hubet sig op. Og det ved man jo med haveejer og med alt muligt, at der kribler lidt i fingrene. Så skal vi ud og springe ud sammen med naturen. Det er ikke meget bedre end det der, vel? Ah, ja. Ja. Det er en flot sammen, du har lavet her. Ja. Ah, det der holder. Ja. Det kunne være, at vi egentlig skulle binde om de der træ. Altså, put. Det kunne man godt gøre. Altså, det lige ser ud der. Det her, det ligner noget vildt. Ja. Kalkun. Er det kalkun? Det er kalkun. Cold turkey! Kalkun. Grunden til, at vi nu løber rundt her fælles og laver det her, det er både fordi, vi godt kan lide det, men også fordi, vi er dybt ansvarlige over det her område, som jo dybest set er et offentligt rekreativt område. Og hvad er det, vi er alle sammen? Vi er forvaltere. Vi er viceværter. Og det er det, som er sagen for os. Og derfor gør vi det. Og det er det, som faktisk er vores berettigelse til at bo her. Derfor arbejder vi. Tak skal du have, Dorte. God arbejdsløs. Lidt højtid. Hvad er det, der driver folk til at lave auktionsdag på Christiania? Det er jo kvaliteten af, at vi udveksler alle de ressourcer, vi har med hinanden. Der gør, at vi bliver beriget med meget mere energi, så vi er fri for at tage vitaminpiller og alt muligt andet.
Whoa, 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 whoa. One more time, please. He's in the valley. Look to man. Og det er ikke for at sige noget tavligt til jer, der har troppet op her i dag. For de står og ser så søde og tilforladelige ud op på trappen. Men når først de kommer ud på Christiania, så går der en djævel i drengene. Og det er højst beklageligt, men det kommer alt sammen oppefra. Vi har fået en regering. Nu stormer de frem med iskold, kynisk, zombie, beton, liberalistisk, ego-selvcentralistisk, resultatornamenteret indoktrinering i almen realbrutal forrådelses- og afstumpethedsstrategi. De kommer krablende ud af deres pianihilistiske mørke kamre og bekender mangel på kulør, så rasende, raseudrensende i deres rabiate retningslinjer under devisen: vi alene er de hvide, de andre, det er farligt, det er farver, det er fremmed. Røde biler piller, lille flokken landet chiller, i stykket bliver vildere, og bliver flere stykker, og snipper fra Berlin, og skal hurtigt til Berlin, et tjongfrit højmarked, der skulle da en rimelig sjældent ting. Så tag lidt luft, som i børn kom til på nok, og prøv at fatte, stadig vil er fint, stadig fint, og de var aldrig kunne erstatte, og jeg bliver ved og ved at gentage mig selv, og folk er blevet til grin for den der lille sat. Living on a time bomb.
Thank you.